Emil Vindebo, tillykke med sejren. Du har fået en A-sejr i dag i Singeløse. Hvordan føles det at få en sejr igen efter noget tid? Det føles rigtig dejligt. Sidste jeg vandt, det var jo i stjerneløbet sidste år. Så det er længe siden, og rigtig fed fornemmelse. Så vandt jeg solo, kørte alene i mål, så det er også en rigtig fed fornemmelse at kunne yde det til sidst også. Du har været udråbt som et af de her store talenter og har været på landsholdet osv. i noget tid. Ja. Så har du sådan været lidt ude, men det er fordi, du har været ude at rejse. Du har været i Australien i et halvt års tid. Ja. Hvordan kan det være, at du sådan vælger at prioritere det, mens du er cykelrytter? Fordi det er de færreste, der ligesom tør at gøre det. Ja, men jeg har en rigtig dejlig kæreste, som jeg gerne vil ud og opleve verden med. Så det prioriterede jeg i off-season. Så har jeg haft det problem med at komme tilbage her i foråret og kæmpe lidt med at finde formen. Men nu føler jeg, at jeg er klar mentalt og fysisk også, stille og roligt. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Så du er tilbage, og vi kan godt vende os til at se dig på podiet igen nu? Det ved jeg ikke, altså. Nu må se. Det er svært at sige. Det håber jeg. Nu er der et træ til det hjemme om 3 uger, så vi prøver at komme så god mulig form til. Så håber, at vi kan vinde det. Er der ellers nogle særlige løb, du sådan fokuserer på, som du har store ambitioner for i år? Jamen altså, juni måned, der er jo nogle rigtig gode løb i Danmark. Fyn rundt og... Ja, specielt Fyn rundt er jeg rigtig vild med, langt på udmagerne, så det passer mig rigtig godt. Og så DM for Elite også, og så løb jeg så meget til, så det passer mig godt med masser af bakker. Så du kan godt lide, når det er lidt hårdt? Ja, jeg kan rigtig godt lide, når det er hårdt også. I dag for eksempel, der var vi jo også ude i udbrud hele dagen, og folk bliver trætte, og der kan man nemmere at slippe afsted, end hvis folk er friske. Så det er fedt. Nu er det sådan, at i 2011, der var VM i København. Og ja. Der mødte jeg faktisk dig for første gang, mens du var en del af juniorlandsholdet. Ja. Det var Søren Krag Andersen også. Ja. Og han piker jo helt vildt lige nu. Ja. Hvad tænker du om, at en af dem, du sådan har kendt i så mange år og kørt sammen med, lige pludselig klarer sig så godt? Ja, men det er sgu fedt. Altså han har bare ramt den lige i røven, som man siger, i år. Og jeg ved også, at han har trænet rigtig meget for det. Og jeg tror, han har fundet sig selv. Han har fundet sin formel på til at finde succesen og i balance, og det kan man tydeligt se i resultaterne. Han vandt i går i Norge, og vandt i U23 etapeløb, og det er skide fedt. Så jeg er rigtig glad for hans vej. Er det noget, der motiverer dig og inspirerer dig også? Ja, det er det der. Altså, i junior, der var han nok også lidt bedre end mig, men trods alt, vi er jo lidt på samme niveau, ikke? Så det der, helt sikkert, når han kan, så tænker man også, så kan jeg da også, hvis jeg kæmper for det. Og så bare lige, du havde også en holdkammerat næsten på podiet i dag. Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan gik løbet? Det er jo egentlig hans skyld, at jeg er vinder i dag. Fordi jeg ender med at køre alene de sidste 70 km i et vindblæst løb, hvor han sidder og bakker af og kører med og gør, at de ikke rigtig kan køre op til mig. Så han er også en del af sejren i dag. Og bare lige for en god undskyld, hvem var det? Det var Patrick Clausen. Ja, som også vandt i går. Ja, lige præcis. Så det er super fedt, vi kan dele det ud. Det er faktisk lidt tilfældigt, at jeg lige stod på dig her i dag. Det er fordi, vi er på Islands Brygge, hvor der er et duatlonstævne. Hvordan kan det egentlig være, at du er her? Det er jo min far, der arrangerer Powerman her i Danmark for første gang. Eller for anden gang er det så, men det første år, han arrangerer det. Så ja, og du står for presse, og jeg er herude for at hjælpe nu. Så jeg er lidt træt efter cykelløb, så skal jeg være med til at... Det er jo det hele ned. Så har du stadig lige lidt energi for... Ja, nu må jeg lige få lidt at spise, og så en gang med at arbejde. Super.